Hvis jeg skulle give et råd til mig selv, da jeg gik i gymnasiet, så var det, at man behøver ikke nødvendigvis at vide præcis, hvem man er, eller hvad man er smadredygtig til, eller hvad man skal, når man står med studenterhuen i hånden. Der er nogen, som er super ambitiøse og ved lige, hvad de skal. Det behøver man ikke at skulle. Nogen skal bruge meget mere erfaring i livet på at finde sin vej. Og husk, at der er plads til os alle sammen, om du er dygtig bogligt, eller om du er dygtig med dine hænder, eller om du er dygtig med dit hjerte. Der er brug for os alle sammen, og os, ja. Gymnasiet, det handler også rigtig meget om at knytte stærke venskaber. Det er super godt at have nogle voksne, som man har tillid til, og som man kan tale med. Men de unge, de kan forstå dig på et helt andet niveau, end voksne kan. Og I kan hjælpe hinanden på en rigtig god måde, og derfor er det bare så vigtigt at have gode venner.